Hold lige lidt afstand. Tag lige og flytte. Hold liv med at stræge på agur. Nej, du skal ikke komme, for det kunne skidt du kunne ramme med en sygdom, der slår mandefolk ihjel. Det er hul med dig, utrolig, at du er velgør, som Mette-mor hun sagde. Du skulle blive hjem på din sofa og se nej til alle dem, der kommer til dig. Der har du halm i de ører, eller du bare fuldstændig fat svag. Det er utroligt, at du bare bliver ved. Du holder fest, og du mødes med de venner. Har du tændt på, at du kan slå af for de hjælp? Har du tændt på, at du kan slå af for de hjælp? Har du tændt på, at du kan slå af for de hjælp?